Det er snart påske, og vi skal have noget lam på grillen. Og det kan godt være lidt en udfordring at grille en hel lammekølle, så derfor vil jeg gerne vise jer, hvordan man udbener den. Det gør det nemlig lettere at kontrollere, da man steger et ensartet stykke kød. Det man gør, da man har nøglebenet her, og så har man knæet her, og der går ligesom en linje her, og det er den, man skal følge, når man udbener. Nu skal vi se. Så man går simpelthen ned, og så skærer man langs benet. Og så herover, jeg ved ikke om I kan se det her, der skærer jeg på toppen af benet, så vi får kødet fri her. Skærer vi ned. Man kan ligesom se, hvis I har kameraet på her, hvor skanken den er, og alle muskelgrupperne er ligesom delt op med nogle membraner, så det er faktisk bare det, man skal prøve at følge så godt man kan. Og her der har man har vi knæet, så der skal man lige skære op over knæet for at få kødet fri. Og så kan man gå ind og skære under lårbenet her. Sådan her. Så har vi klumpen her, og det er det tykkeste stykke kød på køllen. Så det vil vi gerne prøve at åbne op, så vi ligesom skærer det ud, så det får den samme tykkelse. Herover der har vi inderlåret, og der kan vi gøre det samme. Og så har vi yderlåret her i midten og lårtungen, og der plejer jeg bare at lave nogle snit, så marinaden kan trænge ind. Men så har man et stykke kød, som er nogenlunde lige tykt hele vejen over, så man faktisk kan stege den mere eller mindre som en bøf. En af mine favoritmarinader, når det kommer til lam, er rosmarin. Så vi marinerer det i rosmarin. Og så tager vi også lige skallen af en citron. Sådan der. Og vi skal også have lidt hvidløg. Sådan der. Og det bedste, det er bare at giv det tryk 16 med kniven. Bare med skal på og det hele. Og lidt olivenolie.
så kan det få lov til at hygge sig lidt til senere. Godt, vores lam har ligget i marinade i et par timer, så nu er det klar til at komme på grillen. Vi har lavet et grøntsagsfad med fennike, kartofler og Hokkaido-græskar, som vi skal bage i ovnen. Jeg har blancheret grøntsagerne i 8 minutter i saltet vand, og det kan I selvfølgelig alt sammen læse i opskriften på hjemmesiden. Og grunden til, at jeg har gjort det, det er, fordi fennike specielt kan godt, hvis man bager det i ovnen uden at blanchere det, så kan det godt blive sådan lidt træagtigt at spise. Så for ligesom at få det karamelliseret og lækkert og smagfuldt, så har det lige fået 8 minutter i saltet vand. Så jeg kommer lidt hvidløg ved grøntsagerne. Og så får du også lige lidt timian. Og salt og peber. Og selvfølgelig lidt olivenolie. Og så mixer vi det lige godt, og så tænker jeg også lige, at vi kommer lidt tomater i. Sådan. Så er det klar til at komme i ovnen. Vi vil gerne time det, så det hele det er klar på samme tid. Når vi har grillet lammet, så skal vi lade kødet hvile i 10 minutter, inden at vi skærer det. Så det passer cirka med, at grøntsagerne er færdige til den tid, når jeg lige får det her sat på grillen først. Sådan her. Og jeg bruger grill 17 til at grille kødet. Og så har jeg fornogen fri til at lave grøntsagerne. For en god ordens skyld, så kan jeg lige gøre opmærksom på, at man behøver ikke have en grill 17 for at grille lam. Man kan grille det på enhver type grill. Men vi vender tilbage, når kødet skal vendes og grøntsagerne er færdige. Vi ses om lidt. Så er påskelammet færdigt. Det har fået måske 8-10 minutter på hver side. Og nu pakker vi det lige ind i staniol, så det lige kan få lov til at hvile. Det er meget vigtigt, at kødet får lov til at hvile i minimum 10 minutter, så kødsaften den ligesom fordeler sig i fiberne i kødet. Ellers så får man en grå steg, og det bliver også det bliver heller ikke mørt på samme måde. Og så er grøntsagerne også snart ved at være klar. Nu er vi klar til at holde påske. Grøntsagerne de er færdige, og lammet det har ligget og hvilet sig. Så vi er klar til at anrette. Grøntsagerne de har fået lidt kærlighed inde i fornoen. Jeg har lavet en salsa verde til, som består af mynte, persille og basilikum og ansjos og olivenolie og alt muligt. Opskriften er selvfølgelig på hjemmesiden, men det går rigtig godt til os til. Det går også godt til lam. Så skal vi se her. Sådan. Og så skal vi se vores lam. Får vi en lille knips flagesalt.
og lidt salsa værte. Så er der serveret Morsøs påskelam med ovenbagt rødfrugter. Velbekomme. I morgen der skal vi lave en torsk i ovnen, som vi marinerer i chamula og serverer med couscous og hjemmelavet harissa. Opskrifterne er på vores hjemmeside, så følg med der. Vi ses.